Jeg får åbnet Fusion op, hvor jeg allerede har gemt et dokument. Jeg går derefter i gang med at indsætte billeder af det produkt, jeg gerne vil tegne. Først får jeg sat det billede ind, der skal bruges til at tegne produktet forfra. Derefter går jeg ind og sætter det ind, jeg godt vil have fra siden. Undervejs navngiver jeg alle billederne, så jeg ved, hvilket billede jeg skal bruge, alt efter hvilken side jeg skal tegne fra. Som man kan se over i højre side, så har man lidt forskellige muligheder til at vælge billedets størrelse, hvor det skal placeres ind i forhold til de forskellige akser. Det var en smule besværligt for mig at få billederne til at være lige store, da man ikke rigtig kunne angive højderne på billedet, men kun ændre i størrelsesforholdet. Det tog mig derfor rigtig mange forsøg, og jeg så senere fundet ud af, hvordan man kan kalibrere et billede, som gør, at man kan angive et kendt mål. Det kunne fx være nede ved foden. Efter jeg har fået sat alle billederne ind, går jeg lige ind og tjekker, om de ser ens ud i højden, og tjekker ellers, om det stemmer overens med hinanden. Herefter går jeg ind i Create Form, derefter går jeg ind og vælger Create Box. Her der indsætter jeg en boks, hvor jeg prøver at få den til at passe med de billeder, jeg har tegnet efter. Og så kan man se ud siden, der kan man ændre lidt i, hvor mange faces der er, det jeg gør nu. Og der leger lidt frem til, hvad der lige passer i forhold til, hvor firkantet den skal være. Og man kan også vælge at manuelt skrive, hvor mange man godt vil have. Jeg vil gerne have, at bunden var helt flad, men beholde de bløde kanter. Andre steder, derfor går jeg ind og vælger Crease, hvor jeg vælger hele bunden for at få den her skarpe kant. Her går jeg ind og bruger Edit Form for at få en lille forhøjning i foden. Først trækker jeg bare op, men er ikke tilfreds med resultatet. Jeg går derfor ind og holder alt nede for at få den her ekstrudering i stedet for. Herefter går jeg i gang med at justere størrelsen og tjekker samtidig lige, at det passer med mine referencebilleder. Herefter gik jeg i gang med at lave selve skulpturen, hvor jeg ansat en cylinder. Jeg bestemmer diameteren ud fra mit frontbillede, og jeg vælger kun at have et face, der kommer til at ekstrudere ret meget. Samtidig med at ekstrudere går jeg hele tiden ind og justerer på min cylinder, så den passer så godt som noget kan på mit billede. Jeg sørger hele tiden for at kunne ekstrudere i små stykker ad gangen, og så går jeg ellers ind og retter i vinklen og på størrelsen af omkredsen. Herefter går jeg i gang med den anden side af bogen, og her er det bare samme proces, hvor jeg hele tiden tegner cylinderen, så den passer med billedet, og jeg har kun fokus på frontbilledet her til at starte med. For at lave toppen af armen, der gik jeg ind og brugte den funktion, der hedder Fill Hole, og her der er 3 forskellige muligheder. Og jeg tester lige af, hvad der så pænest ud, og så valgte jeg ellers en. Her der kan man så se den færdige arm, og jeg går lige ind og tænder et af billederne fra siden, hvor man så kan se, at armen kun passer, hvis man kigger på billedet forfra. Her går jeg ind og laver nogle små justeringer, da jeg ikke lige er tilfreds med armens tykkelse, da jeg synes, at overgangen er lidt for ujævn. Her der laver jeg også lige nogle små justeringer, da jeg ikke synes, at det passer helt med billedet. Nu går jeg ellers i gang med at flytte på armen ved at rykke den af y-aksen, så den passer til billedet her fra siden af. Jeg tjekker lige armen fra siden, om det ser okay ud, og så ellers går jeg tilbage og retter på spidsen, da jeg synes, den er blevet alt for tynd. Nu er armen sådan cirka færdig, og så går jeg ellers i gang med at lave resten af buen, og det er bare samme princip, jeg følger hele tiden billedet. Og jeg venter med at lave de her takker, dem kommer jeg til senere.
Jeg kan ikke længere tegne ved at bruge frontbilledet, det går jeg derfor ind og bruger et af dem fra siden. Og så får jeg lige rettet min bue til, så det passer med billedet, og så derefter kan jeg så tegne videre. Nu er buen ved at være færdig. Jeg mangler bare at justere den i tykkelsen fra de andre sider af, samt at få buen til at passe med billedet fra siden. Nu skal buen sættes sammen med resten af kroppen, og det gør jeg ved at slette et felt, hvorefter jeg går ind og bruger den funktion, der hedder Merge. Først der lykkes det ikke, og min skulptur bliver sådan helt boksformet. Derfor går jeg lige ind og laver nogle justeringer, og så virker det. Nu skal jeg have lavet en lille tab, og jeg prøver først at bruge den funktion, der hedder Insert Edge, men det virker ikke, som jeg kan vil have det, da det ser helt forkert ud. Jeg kan derfor ind og prøve den, der hedder Subdivide, og der får jeg det ønskede resultat. Jeg går derefter lige ind og kigger på begge sider af, og ser, hvilke felter jeg skal vælge ud, når jeg skal lave den her tab. Jeg bruger derefter Edit Form igen, og så trækker jeg ellers bare ud og ændrer igen på formen og vinklen og størrelsen på den, indtil jeg er tilfreds. Herefter skal jeg have lavet den store tab, og der prøver jeg igen med Insert Edge, og der virker det faktisk fint. Og så får jeg markeret de felter, jeg gerne vil have skal være min tab, og så går jeg ellers igen ind og kigger fra begge sider af for at justere og se om det passer med billedet. Nu er jeg egentlig nogenlunde færdig med min skulptur. Jeg er bare ikke lige helt tilfreds med, hvordan den er placeret i forhold til foden. Jeg går derfor ind og markerer hele kroppen og får den lige rykket lidt til den ene side. Herefter markerer jeg figuren, der godt vil have den over i box mode. Box mode hjælper ofte til at lige at se, hvor der er ujævnheder, så jeg går egentlig bare lige ind og retter der, hvor jeg ikke synes, at det ser pænt ud. Jeg markerer min figur igen for at komme ud af box mode, og så skal jeg lige ind og kigge og slå de forskellige billeder til for at se, om jeg egentlig har fået tegnet noget, der ligner det på billederne. Her der er jeg meget godt tilfreds, jeg kan næsten ikke se, hvor billedet faktisk ligger, fordi det ligger så meget oven i hinanden. Og nu er jeg færdig med at tegne min skulptur.